Emilie er ude at løbe. Det var galt. Hun falder over Ida, som ligger og føder den midt på vejen. Nu sidder du måske og tænker, hvad laver Ida midt på vejen? Hvorfor er Emilie ude at løbe? Og hvor er Karoline? Hvis vi nu holder fast i fokus. Emilie er væltet og har vredet rundt på sin fod. What to do, what to do. Det kommer vi ind på senere. Det der sker i Emilies fod er følgende. Der opstår en blødning. Denne blødning er forårsaget af tubrevne blodkar. Blødningen breder sig diffust og medfører en hævelse, hvilket øger trykket i vævet i den skadede region. Det kan ses ved, at Emilies fod hæver, og hun føler stor smerte og tryk i foden. Oven i smerten er der samtidig en dårlig heling på grund af det føromtalte tryk og blødning. Efter blødningen dannes arvæv, som nedsætter brudstyrken, så du lettere får en skade samme sted igen. Karoline kommer springende frem fra en busk med noget koldt i hånden. Hvorfor går Emilie rundt i skoven? Hvad laver Karoline i busken? Og hvorfor ligger Ida midt på vejen? Det er der spørgsmål, du får svar på i næste afsnit. Emilie skriger, Ida vågner, og Karoline stiger. What to do, what to do. Karoline og Ida undersøger Emilies fod. Emilie peger på, hvor det går ondt. Ida har tilfældigvis en forbinding i lommen, som anvendes som forbinding mellem fod og is. Sådan at blødningen standses, og kulden formindsker karne. Emilies fod lægges op på en høj træstup, så blodet løber ned mod hjertet. Herefter ringer Idas mor til Idas mobiltelefon. Ida tager den ikke. Hun slukker sin telefon, tænder den igen og ringer til Emilies mor. Emilies mor kommer på bycykel. Hun kommer på bycykel, og hun kører hende ind i busken. Det der efterlader os med følgende spørgsmål. Hvorfor ligger Ida lørdag morgen efter sol og sover midt på vejen? Hvad fanden laver Karoline i busken? Og hvad helvede laver Emilie, som er ude at løbe en lørdag morgen? Hvor skal Emilie ind i busken? Og hvad fanden henter folk på cykler? Var der overhovedet nogen førstehjælpskasse? Og hvad er det med TD'er, når de endelig går til 12? Ingen ved det, men alle snakker om det. Det er godt, at vi skal tage